Et blødt klik, en brølende sirene og blå blink, sådan får Jesper sit sus. Som freelance-fotograf skal han altid være klar, for det næste billede kan blive hans næste løn. Men den kreative livsstil har ikke uendeligt zoom. Jesper oplever, ligesom flere danske fotografer, at medier stjæler deres billeder på internettet. Det har du givet lov til. Nej, der skal stå foto Jesper Villersen. Altså, jeg synes, det er helt vildt over stregen, fordi det er jo mit levebrød, som de tager fra mig. I Danmark er fotografer beskyttet under ophavsretten. I paragraf 1 står det beskrevet, hvordan det er fotografen, der trykker på udløseren, som ejer alle rettigheder til billedet. Det betyder, at når medier tager fotografens billede uden tilladelse, er det en lovovertrædelse af ophavsretsloven. Det synes jeg er et stort problem. Hvis jeg har lavet nogle billeder for et eller andet fagblad, så skal de jo ikke nødvendigvis ende på Se og Hørs hjemmeside eller noget andet. Så det er et problem, at der er blevet sådan, hvad skal man sige, ikke en kutyme, men at der er en stigende tendens til, at folk har den holdning, at når det er til nettet, så må man gerne bruge hinandens stof. Men Jesper har mere at tabe. Tabet ved tyveri af hans billeder kan føre til, at han må lægge kameraet på hylden og sige farvel til mange timers arbejde. Den værste konsekvens i det her, det er jo, at man bliver nødt til at dreje nøglen op og lukke sin forretning, fordi det simpelthen ikke kan betale sig. Og jeg har også lige fundet ud af, for ganske kort tid siden, at Kulturstyrelsen har brugt lidt af mine billeder. Jeg er også krediteret på dem, som man kan se hernede, men det er ikke nogen billeder, jeg har vidst var der, så de har egentlig ikke spurgt mig om lov. Cirka 30-40% af tilfældene, så tror jeg, at det er sådan noget går den, så går den. Hvor de kører på, at vi låner billederne, og så hvis han opdager det, så betaler vi. Flere fotografer oplever, at deres billeder bliver stjålet af medierne. Men hvad sker der, når lovens rammer bliver brudt? Mediejurist Vibeke Borberg forsker i medieret på Danmarks Medie- og Journalisthøjskole, og straffen for brud på ophavsretten kan få alvorlige konsekvenser for medierne. Jamen dels så skal de jo betale et vederlag for brugen af billedet. Det samme vederlag, som de skulle have betalt, hvis det var sådan, de havde spurgt om lov. Og derudover så kan den krænkelse, der er sket i visse tilfælde, også berettige den pågældende fotograf til at få en godtgørelse for den krænkelse, der er sket. Og i nogle tilfælde så pålægger domstolen jo også straf, hvis der taler om grove ophavsretskrænkelser, så det kan have ret alvorlige konsekvenser. Brancheorganisationen for private medier, Danske Medier, er ansvarlige for, at deres medier er informeret om de love og regler, der gør sig gældende i mediebranchen. Men journalistisk direktør Christian Kirkegaard vil ikke tage ansvaret for medlemmernes lovovertrædelser. Nej, det er ikke vores opgave at gå ind og gøre det. Vores opgave det er at informere om reglerne og sikre os, og hvordan det så har vi en forventning om, at medierne lever op til de regler. Jeg har ikke selv lavet det så gult. Vi fortæller Jespers og de mange fotografers historie. Da vi præsenterer Christian Kirkegaard for Jespers dokumentationer af hans krænkelser, erkender han, at der er et problem. Jeg vil sige, hvis det er tilfældet, så som du selv siger, så bryder de jo loven, og så skal de selvfølgelig sikre sig, at de har aftaler, når de bruger foto. Det er der ikke til diskussion. Jesper har fået et nyt job og vender linsen mod Christiansborg for at tage billeder til folketingsvalget. Men det også gælder medierne, det der. Jeg har det rigtig skidt med at blive enten miskrediteret eller slet ikke blive krediteret. Fordi det er ligesom min måde at promovere mig selv gennem mine billeder på. Og hvis mit navn ikke kommer på billederne, så er der ikke rigtig nogen, der ved, hvem det er, der har lavet det her billede. Og det er et ret stort problem, fordi det er ligesom sådan, jeg sælger mit arbejde. Det er ligesom, at der bliver skrevet Kai Bøjsen på aben og sådan noget. Fordi hvis det bare var et eller andet ukendt navn, så var der måske ikke rigtig nogen, der var interesseret. Men når det ligesom er mærket, kan man sige, det er jo ligesom mit specielle varetegn. Det er den måde, jeg fotograferer på. Så det er ret vigtigt, at der er nogen, der ved, at det er mig, fordi det giver mig bedre muligheder for salg. Så hvad betyder eksponeringen for fotografer som dig? Det betyder alt. Men det er ikke kun Jesper, der oplever, at medierne stjæler hans billeder. Flere fotografer udtaler: "Jeg tør ikke gå til Dansk Journalistforbund. Jeg er bange for, at jeg ikke får jobs en anden gang. Går til forbundet, kan min arbejdsgiver altid finde en anden fotograf." Og det er et problem, mener formand for pressefotograferne i Dansk Journalistforbund. Der er mange, der kan levere billeder, og det gør også, og så har medierne været i krise. Der er forhåbentlig lysning på vej, men medierne har jo været i økonomisk krise,
og gør, at de ikke har haft helt så mange penge at lave medier for. Og det betyder jo noget for fotograferne. Hvis de har en faldende omsætning, så lægger de sig ikke ud med deres kunder, som man måske gjorde for 20 år siden. Så det er jo et problem, men jeg synes alligevel, at folk skal gøre det. I fremtiden vil Dansk Journalistforbund sætte fokus på fotografers rettigheder og kæmpe for Jespers ret til at råde over egne skud. Indtil da må Jesper holde godt fast i kameraet og ikke mindst passe på mediernes lange fingre. Det ser meget godt ud. Så må vi håbe, der ikke er nogen, der napper det.